Velkommen til jobnet.dk. Hvis du er jobsøgende, skal du have et CV på jobnet.dk. Dit CV fortæller arbejdsgiverne, hvem du er. Jo mere information du har lagt ind i dit CV, desto større er din chance for at finde det rigtige job. Dit CV på jobnet.dk har tre overordnede formål. For det første kan arbejdsgivere finde dig, når de har et job, der passer til din profil. Derfor er det vigtigt, at du er grundig, når du udfylder dit CV. For det andet kan du anvende dit CV til selv at søge job. Du kan hente dit CV fra jobnet.dk ind i et tekstbehandlingsprogram. Her kan du rette det til, sådan at det passer til den jobsøgning, du er i gang med netop nu. For det tredje er dit CV et vigtigt dokument, når du skal tale med din jobkonsulent om din fremtid. Når du udfylder CV'et, kan du hele tiden finde hjælp til indtastningsfelterne ved at klikke på spørgsmålstegnet. Du skal også udfylde informationer på siden, jeg søger job som. Her skriver du alle de stillinger, som du vil søge efter. På den måde får du gode og relevante jobforslag på min side. Det gør det også lettere for arbejdsgivere at finde dig, når de har et job, der passer. Du kan altid gå ind og indtaste flere stillinger senere. Når du er færdig med dit CV, kan du gøre det søgbart på Jobnet, så arbejdsgiverne kan finde det. Hvis du er meldt ledig, bliver dit CV automatisk søgbart, når du er færdig med at udfylde CV, og jeg søger job som. Dit CV skal også godkendes, og dit jobcenter eller A-kasse indkalder dig derfor til en samtale. Det er vigtigt, at du løbende opdaterer dit CV og stillingerne i jeg søger job som. Har du for eksempel fået nogle nye kvalifikationer, så skal det opdateres på CV'et. På den måde kan mulige arbejdsgivere hele tiden få det rigtige billede af dig. Held og lykke med jobsøgningen. Thank you.